Jeg sad for nylig og så en musikdokumentar. Det var et rockband. Og så var der en scene, hvor forsangeren og gitarristen var i gang med at skrive en sang. Og det var super cool, for gitarristen var sådan et bam, bam, bam. Og forsangeren var sådan, we love, I'm gonna bam, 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 bam. Super fedt. Men det fik mig til at tænke på, at jeg ved, om det også er sådan, man skriver kirkesalmer. Man sidder ved orglet. Honk, honk, halleluja. Nej, honk, honk, halleluja. Honk, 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 halleluja. Hvad laver I? Vi jammer.